Vi vil her præsentere det nye, udbredte danske mangfoldighedsgymnasium i lokalområderne. Vi har valgt at fokusere på de unge samt lokalområdernes overlevelse ved at kombinere disse to. Vores idé er at sprede de 3 årgange på hver deres gymnasium i hver deres lokalområder. For hvordan skal vores øde, kedelige og livløse lokalområder blive til noget som helst specielt, hvis ikke vi planter vores livlige gymnasier rundt i de forskellige byer? For med gymnasier skaber vi liv. Og skaber vi liv, skaber vi et multikulturelt samfund, hvor der er plads til alle forskelligheder, og på den måde tiltrækker vi flere mennesker til byen, hvilket også er med til at skabe mangfoldighed i vores lokalområder. Og det giver en vækst og popularitet, som på længere sigt kan skabe arbejdspladser.